Godt at se dig. Det er længe siden. Ja, alt vel? Jo tak, det går sgu meget godt. Og senest 2:30 er vi færdige med prøven, en halv time før showstart. Så det er planen, men nu starter vi lige med den her, og i det nummer her og det næste nummer, der vil I få en tone fra klaveret. Voldsomt i monitoren lige nu. Yeah.